Det her Birk. Det YouTuber. Jeg er jo YouTuber. Fra 5B. På den næstvej. 5B. Og jeg er YouTuber. Og så vil jeg sige skål til GBØ. Skål der. Kære Jette. Og så jeg spiller basketballspiller. Og så ja, det er meget Jette, jeg spiller dem basketball. Håber der tager jeg bus til Market Dorten. Og så jeg skal have skål der. Øl der. Det hedder Gebær. Skål til Gebær. Og så jeg spiller også basketball sammen med DJ Begge Lukker. Og så også meget DJ, jeg bøsse mine kammerater til DJ. Basketball spiller hele mit liv. Det er også frem til. Og så det der jo. Og så også skål til GBØ. Og så live det nu, og min YouTube, det er jo også det derovre. Faktisk. Jeg tog gerne til nu, det er det, blogger til du bedste min kammerat. Altid være. Tag det bus til GBØ Lutrup fra det her. Og det der. Skål til GBØ der. Og så til meget disse spiller basketball grupper. Det er det danske bus. Og så til ja, til der til det der til på live til nu. Du må gerne dele nu til der skålen lykken. Og så det er meget disse. Vi er basketballspillere, der spiller vi i bus. Grupper. Og til, så det er herfra nede til Åkerløkken.
Og så er det åben til Facebook Live. Det er åben. Og laver musikvideo på søndag. Ja, eller i morgen. Ja. Så laver vi også YouTube til musik, jo. Det er godt på. Og så til live, musik live fra min misside. Kære DJ Bølgen Lukker, du er bedst min kammerat til mig. Og det er rigtig glad for til vejen. Og så siger bare helvede til basketballspillere. Håber til der. Og jeg tror, det er udvikling, det der Facebook og YouTuber. Til det er også lidt til filmen selv. Så er jeg stadig i morgen, så er jeg lagt ud til YouTuber igen. Ja, det er det. Og jeg tror, kære Ditte, du er bedst min kammerat til basketballspiller. Så er det der, det holder de ude for. Først på mandag til min telefon, det er på live, åben. Og jeg siger bare, at jeg skal skåle til mig for til GPL. Ja. Og så til live og YouTuber i. Og det er lagt ud til morgen til YouTuber lagt ud. Eller gør det, ja. Og så er det åben til Facebook og YouTuber. Kære Ditte, du er bedst min kammerat igen. Du er bedst min kammerat. DJ Bølger, du må gerne dele på live. Og så det der meget det der, vi er jo også YouTuber. Jeg har set dig på det nye. Jeg har også set min anden nye fra at lave skuespillere. Så her det udgave Detektiv og til hun gør det. Så også lave skuespillere, vi har lavet. Så lavede jeg Gældig i Twin. Det er optaget til YouTube med video. Og jeg tror, det er herfra. Ja, jeg siger, det er bare kærligt. Du er bedst min kammerat til basketball kammerat. Disse billeder lukker. Du er det bedste min kammerat. Og så er det på en musikvideo på søndag og YouTube også. Så skal vi lage ud til dag i morgen. Og siger bare, kæft, du er bedst min. Du har selv min egen. Husk at købe mig. Husk at købe det, jeg gav øl. Det var saftevand og nogle andre, det så før.
du må gerne købe til mig. Så skal jeg lave min GBR YouTube til det der. Jeg siger bare, held og lykke, disse balloner, du er bedst ved min kammerat. Og skål, det bedre. Ja, det er sidste ord. Skriv lidt en kommentar for dem, og synes om. Og en kommentar fra fart. Ja. Det er skrevet til lækken til åben fikalt. Og YouTube er også fikalt. Og Facebook. Det er husk at skrive lækken til far. Skraber til video. Det sidste ord. Kære Ditte. Du er bedst min kammerat. Jeg skal tage åben live igen. Og så har jeg gået til Facebook og YouTube og alle ting der. Held og lykke, Ditte. Du er bedst min kammerat. Du må gerne dele. Og så jeg sidste ord. Skriv lidt den. Tak for dem. Og synes om. Tak for at styrke Facebook Live. Hey.